form for kuppel. Altså, man skal sige, man skal jo ikke kun tænke i former, som er runde eller firkantede eller sådan lige. Man skal også tænke i ting, som der sådan ligesom glider væk fra hinanden og igennem ting, som forskellige muligheder, som man skal se. Altså nu, for eksempel, hvis vi tænker på nogle usynlige barrierer, som der er, så kan vi tage en metafor med spindelvævet, for eksempel, hvor der sidder et rovdyr i. Rovdyr er edderkoppen, og vi har gang til også nogen herinde. Vi ser heroppe, ikke? Edderkoppen er godt nok blevet væk. Men det, som det egentlig skal illustrere, er, at der er et spænd. Så der er noget imellem virkeligheden, kan man sige. Virkeligheden, eller to forskellige verdener, som ligesom bliver skåret op af en usynlig grænse. Man kan hele tiden bryde grænser og tage det videre endnu. Altså, der er jo så mange muligheder. Så for eksempel er en legeplads jo ikke kun en legeplads. Hvor er de manglende formater på legepladsen herinde, for eksempel rundt sort bold, som vil komplementere træet. Og så er vi tilbage ved starten igen. Kan man sige. Hvor en stor bold, hvor vinduet, som man kan. Nu fik jeg en hel masse spindelvæv faktisk. Men hvor er det vindue, som man kan sådan se igennem sådan den visuelle udfordrende sådan. Jeg tænkte, dog har der en rigtig god af de her sten, dem jeg har faktisk rigtig godt lide. Jeg har sgu nogle gode sten.